Normalt så krydrer man slet ikke maden så kraftigt, som man gør til flymad, fordi man taber 15% af sin smagsløg. Maden smager anderledes, fordi at man er under tryk, og man sidder i et meget tørt miljø, så man bliver udtørret fuldstændig i slimhinder, så man mister en del smag. Gourmetmad har som regel ikke så meget med flyrejser at gøre, men det er vigtigt, synes jeg, at man udfordrer det en lille smule. Hvorfor kan det ikke være en visuel ting, at man får serveret en ret i et fly? Det kan godt være, at det bliver serveret i en lille firkantet bakke, og man skal sidde lidt fastklemt. Men derfor kan det godt være en stor oplevelse at åbne det her sølvfolie, og så ligger der noget smukt nedunder. Jamen, jeg valgte faktisk en meget nordisk ret. Noget saltet fisk, og som er bagt, som jeg ved kan ligge og bevare saftigheden. Med en aromatisk fløde, som er skilt med en grøn olie. Jeg valgte at overkrydre maden en lille smule. Normalt så krydrer man slet ikke maden så kraftigt, som man gør til flymad, fordi man taber 15% af sin smagsløg.